Det er begyndt at se ret sort ud, både for aktiemarkedet, men rent faktisk også bare sådan for den globale økonomi, sådan helt generelt set i hvert fald. Der er jo det her med stigende inflation, som jeg også har snakket om. Så er der stigende renter, som man forsøger at hæve renten for at tøjle den her inflation en lille bitte smule. Så er der den her krig mellem Rusland og Ukraine. Og jamen så er der jo alt det her øh, omkringliggende, som du så som så stigende energipriser osv. osv. Alt det her kogt sammen, det har rimelig stor betydning for aktiemarkedet. Og i den her video her, jamen, der kommer vi til at løbe igennem, hvad de forskellige risikofaktorer er. Fordi det helt store spørgsmål er jo, jamen står vi på randen over en spritny finanskrise, præcis som vi så i 2008. Helt kort, mit bud på, om vi er på vej ind i en, en kæmpe stor krise, lidt ligesom man så i 2008, så er mit, mit bedste gæt, og det er jo bare et gæt, det er, at, at der er nok ting i hvert fald, som man kombinerer, eller som man kan kombinere sammen, som rent faktisk udgør en reel trussel for det. Så ja, jeg kunne godt forestille mig, at, at vi er på vej med 180 timer direkte ind mod en, en, ny global recession. Euroinvestor de bringer den her artikel her, hvor der står optrapper ind et kamp mod inflation, nu bliver renten hævet. Og det man helt lavpraktisk gør, jamen det er altså at de europæiske centralbanker, de kommer til at hæve den pengepolitiske rente til 0,75%. Og det sker altså i forsøget på at bekæmpe inflationen. Og helt generelt set, så har man jo fra de her centralbanker, både fra den amerikanske og fra de europæiske centralbanker, forsøgt at hæve renteniveauet. det gør man altså for at, ligesom at forsøge at bekæmpe inflationen. Og den er som sagt råd endnu højere op nu. Og mit bedste bud på det her jamen det er, at renten altså skal noget højere op end de her 0,75 som den altså lige er steget med. Så helt kort, så tror jeg altså, at renten kommer til at fortsætte med at stige, lidt ligesom vi har set her de sidste par måneder, og det bliver man alt andet lige nok nødt til, i forhold til, at man nok gerne vil forsøge at få styr på den her inflation. Der står nemlig også her, at den tårnhøje inflation, den lå altså i august på 9,1% sammenlignet med august sidste år, og det er jo altså fuldstændig vanvittigt, så alle, alle produkter er sådan over en bred kamp har haft en generel prisstigning på 9,1% på et år. Fra en, altså fra en enkelt måned, hvis du sammenligner måned til måned. Det er nogle, nogle ret hæftige tal, og det er blandt andet også derfor, at centralbankerne nu går ud og hæver renten endnu mere. Der sker noget rigtig, rigtig spændende her den 13. september. Der kommer der nemlig nogle sprit nye tal fra det her CPI-report, og det det egentlig rent lavpraktisk viser, jamen det er altså det her Customer eller Consumer Price Index, det er altså det CPI, det står for. Det er typisk det tal, som man kan bruge i forhold til at se, hvordan det her inflationsniveau ligesom har ramt. For det er nemlig sådan, at sidste gang, at de havde de her CPI-rapporter, jamen der var det faktisk en anelse lavere, end hvad man havde frygtet. Det var ikke sådan en særlig god tal, men, men inflationen var faktisk lidt lavere, end hvad man havde frygtet. Og det helt, helt spændende er jo nu her den 13. september, når der kommer en opdatering på det, har man ligesom formået at tøjle den her inflation en lille bitte smule, eller er det stukket endnu mere af? Og det kommer altså også til at have ekstremt stor øh, gennemslagskraft på, hvad hedder det, aktiemarkedet. Så hvis der du investerer i aktier og er interesseret i det, og det tænker at du er, siden du sidder og ser min video lige nu, så vil jeg nok notere mig den 13. september, fordi det er altså en dag, hvor at, øh, aktiekurserne kan stige rigtig meget, men de kan også over en bred kamp falde ret meget, alt efter hvad det her inflationsniveau det ligesom viser. Og som om alt det her det ikke var, var hårdt nok, jamen så er der også det her med en ny energikrise, som vi faktisk er vidne til nu. Jeg tror sagtens nu, at man kan kalde det en krise, fordi øh, energipriserne på gas og på el er stukket fuldstændig Det har været værst med, med gas, øh, fordi Rusland ja, leverer rigtig, rigtig meget til Europa af den slags. Og elpriserne er også fuldt med, det er som om i øjeblikket er de to ligesom korreleret, men gas er stadigvæk det, der er stedet allermest, aller og, og hvad hedder det? el er så ligesom det, der er stedet næstmest. Og nu er det faktisk, at vi er ude i sådan et scenarie, hvor vi er reelt set langt ude, men reelt set kan vi faktisk stå i en situation, hvor der er sådan set ikke er el nok til alle i Danmark. Og øh, der er faktisk øh, en masse forskellige artikler omkring det her med, hvad man ligesom gør sådan som hele sådan samfundet i forhold til at forsøge at tøjle den her energikrise, som vi er vidne til nu her. Og der har altså nogle kommuner her, det er bare lige en artikel fra TV2Øst, der er altså nogle kommuner, der begynder at skrue ned på øh, forlyset på grund af de høje energipriser. Øhm, og det betyder altså, at der ikke er noget lys i natten, og det er faktisk i Sorø kommune, jamen der har man altså i flere år slukket lyset i gadelamperne mellem 0.30 og 0.34 om natten. Øhm, og der skal politikerne så ligesom tage stilling til, om gadelamperne skal være slukket to timer længere. Og så er der også noget med, at de tår, tårnhøje energipriser her, jamen de får altså Danmarks største tomatproducent til at droppe vinterproduktion. Øhm, og det lyder måske ikke sådan øh, særlig vildt, men det betyder altså bare, at øh, det største gardneri i, i Danmark her, jamen de kommer altså ikke, eller de kommer til at slukke for drivhusene over vinteren. Der kan man godt mærke det ikke, fordi så lige pludselig, jamen så er der altså ikke nogen danske tomater og gurker på hylderne over vinteren. Øhm, og så begynder det måske også pludselig at blive lidt svært i forhold til, hvis man gerne vil støtte sådan danske landbrug osv. Og, så videre. og desuden, jamen, så tvinger de her høje energipriser også nogle blomsterhandlere til at dreje nøglen om, fordi det er altså ikke nemt at være blomsterhandler for tiden, står der, og flere må lukke. Og helt sådan lavpraktisk, så kan jeg også fortælle jer, at der er rigtig, rigtig mange detaljkæder. Jeg der selv i en, en, en detailkæde. Og øh, det er ikke nogen hemmelighed, at de også er ekstremt presset, særligt butikkerne herude. Der er jo en masse, hvad hedder det, supermarkeder, der er kølemonster, der er frysemonster, der er en masse lys. Der er generelt bare nogle rigtig, rigtig høje elregninger. Og hvis du så pludselig, jamen sikkert, eller hæver de her elpriser med 4-5-600% på 2-3 måneder, jamen, så lad os sige, at man måske før i tiden havde, havde faste omkostninger hver måned i el for måske 100.000, Jamen så bare fra den ene måned til den anden, så skal der så altså pludselig finde 600.000 kroner frem. Og det kan jeg godt afsløre over for jer, at det er rigtig, rigtig mange penge for mange, hvad hedder det, mange forretninger rundt omkring i Danmark. Og der står nemlig også her, at den dyre energi, den tror altså med at vælte de mindste købmænd, og det er jo særligt de her købmænd, som er ude i lokalsamfundet, der på den korteste bane formentlig nok vil få det værst, fordi at 600.000 kroner for dem er rigtig, rigtig mange penge. Men man må også bare sige, at det er altså alle store detailkæder, som vil blive ramt af det her. Og hele den her fødevare, eller hele den her, flyve, eller hele den her hvad det, energikrise kommer til at ramme ekstremt mange, men altså særligt også de her erhvervsdrivende, som har fysiske butikker. Og jo mere el man bruger af den ene eller den anden slags, jamen, jo hårdere ramt er man altså. Så hvis vi forsøger at summe alt det her op, altså alt det her som af en masse forskellige ting, som altså både... Har skabt ekstrem høj inflation, Det den her energikrise, krig mellem Ukraine og Rusland, stigende renter osv., skal man så overhovedet med aktier i øjeblikket? Og jeg synes jo stadigvæk, hvis man er tro mod sin strategi, eller mod den strategi, jeg kører i hvert fald, som jo er, at jeg skal beholde min aktier i rigtig, rigtig mange år, så synes jeg stadigvæk sagtens, at man retfærdiggør, gør, at man stadigvæk bør købe løbende op i markedet. Det er ret vigtigt stadigvæk at sige, synes jeg, at den her gang skal det være rigtig, rigtig meget for penge, du ikke står og skal bruge forløbig. For jeg kunne godt forestille mig, at vi måske inden for et par måneder til måske et halvt eller helt år, jamen at vi sagtens kunne se et aktiemarked, som kommer til at være endnu mere blodrødt, end hvad vi altså har set. Så det er bare øh, min egen friendly notice. Sørg for, hvis du investerer i, i aktier her, at det så kun er penge, du virkelig kan tåle ikke at tabe, men at det er penge, du kan tåle ikke at skulle bruge de næste par år i hvert fald. Men der er selvfølgelig også en upside ved at købe aktier, fordi lad os lige prøve helt kort at se, hvordan det sådan historisk set plejer at gå for aktiemarkedet på den anden side af de her kriser. Det her er bare den helt klassiske S&P 500, det er altså det her kæmpe indeks over fra USA, og jeg har trykket på max, og det er egentlig bare for at vise jer sådan helt kort, hvordan de her kriser plejer at være. Hvis vi starter med den, som måske er den, der ligger nærmest, hvad der er mange, der frygter, der sker nu her, så er det jo finanskrisen i 2008, og det var virkelig en crazy tid dengang, der var rigtig mange virksomheder, der måtte øh, lukke, øh, eller dreje nøglen om og lukke, og øh, der må man bare sige, at, øh, at der var rigtig, rigtig mange også, stræk mange banker osv., der ringede til deres, øh, til deres kunder og sagde, ej, aktiemarkedet falder skynd jer selv ud, inden det er for sent, og hele verden lukker ned osv., Men det gik jo bare hver, hverken værre eller bedre, end at et par måneder efter den her krise ligesom var indtruffet. Du kan se her, at den starter måske omkring sådan noget, april-maj øh, måned her omkring og så falder den så rigtig, rigtig meget, men den når jo faktisk allerede bunden, øh, marts året efter, så altså måske en 10-11 en måneder, fra toppen og så til bunden, og herfra, jamen, der begynder det altså bare stille og roligt at gå opad, og sådan cirka en halvanden-to års tid efter, altså i 2011, der var vi på niveau igen, med hvad, hvad, hvad vi var før krisen. Det vi så bare skal huske på den her gang, det er at prøve at se, hvad der er sket fra 2011, og så frem til nu. Vi har haft coronakrisen med et lille bump på vejen, Udover det, så er det altså kun gået opad. Og det betyder altså også bare, at når aktiemarkedet så skal nedad, og det kan det sagtens gøre med alle de her hvad hedder det, forskellige faktorer, som påvirker markedet i øjeblikket, så kan det altså potentielt gå rigtig, rigtig stejlt nedad, og det kan det gøre i noget længere tid. For som sagt er der bare meget mere, det, ligesom kan falde, kvæg at det altså er så, steget så meget, som det overhovedet er. Så det er et helt store spørgsmål. Skal du købe aktier nu, eller skal du vente lidt? Jeg vil rent personligt i hvert fald, selvfølgelig vil jeg ikke råde dig til at gøre det ene eller det andet. Rent personligt så vil jeg købe løbende op, fordi at jo, jo ved det mere aktierne de falder, jo billigere synes jeg de er. Men jeg vil også købe op velvidende, at de her penge er ikke nogen, jeg skal bruge i, i lang tid. Og jeg tror at særligt, det statement er ekstra vigtigt nu her i øjeblikket. Med alle de her ting, som foregår ude omkring os, som vi i sidste ende ikke rigtig kan gøre noget som helst. Det ved jeg, er i hvert fald ikke sådan som privatpersoner så er det bare vigtigt, at man ved, at øh, der er en reel mulighed nu for, at øh, der altså er en, en krise, der, der ankommer med 180 timer, og potentielt set kan banke os direkte ned i en øh, noget dyb recession og en, øh, en meget, meget rød aktiemarked. Så det skal man altså være ops på, hvis der man overvejer at investere. Det kan altså på den kortere bane godt gå galt. Men omvendt, jamen så på den anden side, når det så på et eller andet tidspunkt når bunden og vender igen, så har du købt op løbende på vej ned, og dermed fået en ret fornuftig gennemsnitspris på de fleste aktier. Det er i hvert fald sådan, jeg vælger at se på det. Så øhm, ja, det var bare videoen herfra. Jeg håber, du blev opdateret på de her omkringliggende faktorer, som altså påvirker aktiemarkedet. Jeg er mega spændt på at høre, om du har tænkt dig at beholde dine aktier, løbende køb op i markedet, eller om du tænker at hive det helt ud nu og bare gå fuldstændig kontant. Det må du meget, meget gerne skrive ned i kommentarfeltet. Som altid så fyr endelig videoen et kæmpe like Hvis du kan lide det jeg laver Det hjælper mig og kanalen mega meget Tak for at se med Og så er ikke så meget andet at sige og vi ses til min næste video